Kenneth, hvad er der? Okay, lad være. Ej, du knaldede mig ind på skiden, mand. Skal jeg slukke den, står det? Ja, tak. Okay. Ja, tak. Okay. Dags, er du inspektøren? Ja. Okay. Dorte, hvad synes du om julen egentlig? Nå, hvorfor råber du sådan? Fordi at jeg har aldrig oplevet at have nogen, der ikke har forstået nogen sådan besked, sådan en tydelig besked. Nej. En 20. besked, eller hvad siger du? Ja. Nå, okay, vi ses, ikke? Jeg ringer til dig, vi ses. Vi ses i morgen. Hvad? Reactions. Knipper mig, mand. Ej, Stig! Hvad så? Den er skarp. Hvad? Er det skarpt lys? Det gør det ondt i øjnene? Willy har en Willy. Det er en kapitalistisk ho. Nej, jeg er en sadist. Jeg nyder at udøve smerte på andre mennesker. Især sådan nogen som dig. Med sådan noget dejligt lyst hår.